Jeg hedder Jesper og kommer fra 3, som er et af Danmarks 4 store teleselskaber. Og jeg har en kort præsentation af 3 for jer, der ikke ved, hvem vi er og ikke har en iPhone. Så er vi en af de eneste teleselskaber tilbage på markedet, som også kigger lidt på netværket frem for bare at opkøbe nogle af de små med Lars Bohm-effekter. Så bruger vi reelt set faktisk vores penge på at give et produkt, som også virker. Så derfor blev vi i november 2010 kåret til det bedste talenetværk og det bedste datanetværk. Denne datanetværk er ikke noget nyt, det har vi prøvet før. Men den her gang overhældede vi også til at se på talen. Så det er simpelthen derfor, vi er på markedet og hvad vores berettigelse er. Og ja, vi husker også at fortælle jer det alle sammen. Det var vores store bannerkampagne i november måned. I vores gamle design lod jeg lige at fortælle for vores marketingchef, da vi har skiftet nyt design, som er super meget flottere, men det er det fra det gamle design, så det skal I selvfølgelig ikke hænge for meget i. Men vi vandt og ligger selvfølgelig øverst som Danmarks bedste teleselskaber inden for netværk. Kort om mig. Jeg har en baggrund fra affiliate-verdenen, så derfor så gør det selvfølgelig ondt i hjertet, når Pau han nedgraderer min fortid, og hvor jeg har fået min online-erfaring. Men der er en lille grad af sandhed i det, Pau han fortæller lidt om. Så derfor det skal jeg nok komme tilbage til senere, hvordan vi anvender de forskellige mediegrupper, og hvorfor vi begynder at kigge mere og mere på display frem for det sidste klik. Path to conversion, som lyder så flot. Første gang, vi blev hævet med til London, og vores Mindshares kollegaer derovre introducerede os lidt til det her begreb, der sad mig og min online-chef og kiggede lidt på hinanden og blev sådan lidt, path to what? Ingen anelse om, hvad det var, det handlede om. Indtil vi selv fik lov til at arbejde lidt med det. Og super forsimplet i min verden handler det simpelthen bare om ikke kun at kigge på det sidste klik ind i salget, men reelt set også se rejsen for brugeren. Og heldigvis har jeg selv et login til Adform, så jeg selv kan se den her rejse. Så det er ikke bare noget, Mindshare bilder mig ind og siger, så skal du bare bruge lidt flere mediepenge, fordi det er der, vi tjener vores penge. Men det er reelt set også noget, jeg selv kan følge med i og se, hvordan det er, vores brugere navigerer rundt sammen med os. Så kan jeg godt lide, at Pau han begynder at snakke om fodbold. Jeg ved godt, at man ved ingenting om fodbold. Og jeg tror altså ikke, Brian Laudrup har scoret flere mål end Michael Laudrup. Jeg tror, du skal bruge Premier League i stedet for. Men Premier League har jo været den bedste angriber i Danmark nogensinde med, måske. Men Michael Laudrup, vi er alle sammen enige om, har været ham, der har assisteret til alle de her scoringer. Og det er jo det, der er hele begrebet omkring path to conversion. Og også det her iskogge-terminologi. I USA, i NHL, der får ham, der assisterer til scoringen, lige så stor kredit som ham, der også reelt set laver scoringen. Og det er det, det er ligesom bundet ud i det her. Det her, det er mit lille login, som jeg har prøvet at fifle mig lidt frem til, og håber, det giver lidt mening. Nu skal jeg prøve at forklare den sådan lidt. Helt over i venstre side, der har vi interaktionstypen. Det vil sige, har det været en visning, har det været direkte link, tracking point, klik osv. Og herover har vi sådan lidt, hvordan vi har eksponeret dem, og hvor det er henne, og hvad de har lavet. Det her, det er en enkelt bruger, som vi har 202 dages historik på, som jeg har kogt lidt ned til en formiddag, hvor inden han laver sit endelige køb på 3DK. Han starter kl. 9.38 om formiddagen, går ind på Come On og ser et ejerskab for vores netværkstest, det vil sige der, hvor vi vandt. Efterfølgende går han ind på mobilsiden, på deres Run of Network, som det hedder. Kigger på et Omnia-banner, som var Samsungs nye telefon på daværende tidspunkt. Efterfølgende går han ind og ser på et generisk banner, hvor vi havde vores daværende frontfigur Remy på. Så går han ind på BT og ser et mega-banner, vi har for en X8-telefon på daværende tidspunkt. Vi har relativt mange produkter, vi promoverer på samme tidspunkt. Men der ser han den her. Efterfølgende går han ind på et direct link, det vil sige, han skriver 3DK op i browseren og går ind på vores hjemmeside. Førhen ville de 4 første visninger have været 0 og niks værd for os. Vi ville simpelthen kunne bruge til noget. Fordi vi ville ikke ane, at vi reelt set faktisk havde interageret med ham allerede. Så der er reelt set, nu kan vi selvfølgelig ikke, jeg kan ikke stå her og sige, at han er gået ind på 3DK, fordi han har været på BT og se vores banner. Men jeg formoder, at han på et eller andet tidspunkt i de 4 interaktioner inden for en time, også har stiftet bekendtskab med os. Efterfølgende går han ind på 3DK og browser rundt derinde, kommer ind på en Samsung Galaxy og går ud igen. Nu har vi lagt en pixel
på hans computer. Det vil sige, at vi ved, hvad han har været inde og set på vores hjemmeside, så derfor så løber vi efter ham. Ligesom at hvis du går ind i Ilum på strøget og står og prøver en rød skjorte, så hvis sælgeren prøver sælgerne, går du ud af butikken, så vil den her sælger følge efter dig. Lidt ligesom italienske standarder, eller dem, der har været i Alanya og købe skræddersyet jakkesæt. De ved lidt, hvordan det her det fungerer. På samme måde så følger vi efter ham. Det her det er så vores retargeting-model, som også er endnu et step inden for det her path to conversion. Så kommer han ind på Specific Medias netværk, hvor vi så følger efter ham med det her Samsung Galaxy-banner. Og det gør vi simpelthen, fordi han var inde og kigge på Samsung Galaxy. Derefter klikker han på banneret, kommer ind på vores hjemmeside, og så kigger han på en masse abonnementer, rabatpakker, underholdning, Planet 3 osv., og ender med at købe en Samsung Galaxy. Det er simpelthen super simpelt. Det er ikke meget ret kompliceret, og det er ret nemme regler. Vi sætter bare op. Har du været inde og kigge på din telefon? Ja, fint. Så skal du have den igen, hvis du ikke købte den. Og samme måde, har du været inde og kigge på mobil bredbånd, så får du mobil bredbåndsbanner. På den måde, så laver vi vores medie-performance-model. Det vil sige, det er en mindshare, jeg laver for os. Hvor vi går ud og evaluerer de forskellige medier, vi har kørt i en given periode. Det er en lang palette af de forskellige medier, vi har kørt, hvor vi sammenligner antallet af brugere med, hvor mange assisterede leads og hvor mange last click count leads, de har lavet. Det vil sige, hvor mange kliksalg og hvor mange assisterede leads op til det kliksalg. Og her er det vigtigt at kigge det i forhold til, hvor mange brugere, der også er på de her sites. Gabet mellem brugere og assisterede leads, det er der, vi ser, kvaliteten er. Det er der, vi får noget for vores CPM-priser. Og der kan vi se Specific Media Target, som er de to behavioral targeting-netværk, vi benytter mest. De performer bedst, sammen med vores niche-sites, mobilsiden og mobilpriser, som ikke kommer bag på de fleste. At når du er inde på mobilpriser og sammenligner på telefoner, så er der ret kort tid til, at de også konverterer til et salg. På samme måde kigger vi på volumen af salg og konverteringen, hvor vi kan se igen mobilsiden, mobilpriser, Target og Specific Media. Det er der, hvor vi får noget for vores penge. Det er for mest for vores penge. Og på den måde kan vi lave, hver gang vi har kørt en kampagne, nu er det ikke så simpelt koncept, kunne jeg forestille mig, at I har brugt en del data, men hver gang vi kører en kampagne, kan vi reelt set gå ind efter og evaluere de forskellige medier og se, hvor det er den bedste performance har været, og derefter bruge vores penge på den bedst mulige måde. I stedet for bare at lave medieplan, hvor vores kære marketingchef godt kunne tænke sig at se sig på forsiden af Ekstrabladet og BT, og så bare smide pengene der. Men i stedet for reelt set også bruge pengene fornuftigt. Kanaler og interaktioner. Nu kommer vi lidt ind i, i affiliate og search, sammenlignet med display. Nu har vi set, at vi kan evaluere på, hvilke display-medier, der fungerer bedst for os. Nu vil vi også ind og kigge på, hvordan de så performer i forhold til vores search og vores affiliate. Som Thomas også sagde, så er vi i et relativt presset marked. Der er rigtig, rigtig mange teleoperatører, og der er rigtig, rigtig mange service providers. Det vil sige, der er 15 selskaber, som du kan vælge at være kunde hos, når du skal have et nyt abonnement. Så derfor så er vi nødsaget til at bruge affiliate, og vi er nødsaget til at bruge search. Og vi er så heldige, at vi har et brand, der er et tal, så derfor så har vi ikke varemærkebeskyttet vores brand. Det er ikke muligt, så derfor så er vi nødsaget til også at købe vores eget brandord og bruge en del penge på det.